Henrik K. Petersen, du er chef for Windows Phone i Danmark fra Microsoft, og der sker masser af ting her på Mobile World Congress. I har netop annonceret en opdatering til systemet, som vil komme herinde, så længe en dog mindre opdatering. Kan du prøve at beskrive, hvad der er i den update? Den første opdatering, som kommer i den første uge af marts, indeholder blandt andet en stor efterspurgt feature, copy-paste, og det er vi glade for kommer nu, fordi det har været efterspurgt i lang tid. Og så indeholder det en række forbedringer på performance-siden i marketplace, blandt andet load time, det er den tid, det tager at loade apps og spil, er blevet forbedret væsentligt. Så det er altså ikke en dansk Windows Phone opdatering, der kommer i den her omgang? Nej, ikke i den første opdatering. Der skal vi længere hen på året, før vi ser den. Men I har også i dag annonceret den store opdatering, Mango-opdatering, der netop kommer til efteråret. Hvor stor en opdatering er der tale om? Det er en meget stor opdatering. Vi forventer, at omkring 500 features bliver enten tilføjet eller forbedret i det, vi kalder Mango-opdateringen i efteråret. Og det er store som små features, så ja, det er en meget, meget stor opdatering. Kan du prøve at give os et par peaks på, hvad det er for nogle features, der er blandt de 500, som vi vil kunne bruge til noget i vores dagligdag? Ja, men en af de helt åbenlyse er selvfølgelig, at vi får et fuldt lokaliseret OS, det vil sige, nu får vi den danske udgave af Windows Phone 7 til Danmark. Og det er klart, med vores optik, den største forbedring. Når du siger dansk udgave, er det så i menuerne, der er tale om, eller er der også tale om SMS-sprog, EØO i tastaturet og den slags? Det er faktisk over det hele, det vil sige, at vi får EØO direkte i tastaturet, vi får TINI, vi får ordbog, vi får det danske, alle menuerne er oversat osv., så det er et fuldt lokaliseret OS. Jeg forstår også, at der er andre større ting undervejs i Mango-opdateringen, blandt andet på internetdelen. Ja, det er rigtigt. I forbindelse med frigivelsen af Mango, kommer IE9 til mobile. Og det betyder, at vi får en forbedret browseroplevelse, vi får support for HTML5 osv. Så samtidig med, at vi har udviklet IE9 til PC-platformen, har vi udviklet IE9 til mobile og frigiver det i Mango-releasen. Ja. Hvad sker der i forhold til e-mails? I forhold til e-mails, der er en lang række forbedringer, som både forbedringer ligger på forbrugersiden, men også på business-siden, og en af de allerstørste er det, vi kalder en unified inbox, det vil sige, du har mulighed for at konsolidere din forskellige inbox i en samlet inbox. Så arbejder du med en Gmail-konto, eller en Live-konto, en Hotmail, eller en Outlook, jamen så har du mulighed for at samle det hele i en inbox. Men det er jo en meget stor opdatering, og over 500 updates og forbedringer er jo ret mange. Der må i sagens natur også være nogle bitte små, man næsten ikke lægger mærke til. Jamen, der er ganske små opdateringer, ganske små forbedringer, men som har stor betydning i hverdagen. En af dem kan være, at vi har den her forsinkelse på låsemekanismen. Så har man brugt sin device og slukket den ganske kort vej, men så alligevel lige ved ind og tjekke noget igen. Jamen, så er der en forsinkelse på låse, før låsemekanismen træder i kraft, og den kan man sætte til 30 sekunder, minut eller to, så man undgår hele tiden at skulle indtaste sin PIN-kode. Ja. Og alt det her, det lyder spændende, men hvornår kommer det? Vi forventer at kunne frigive Mango i september-oktober måned med devices i markedet. Og hvordan foregår opdateringen? Opdateringerne foregår via Zoom-interfacet og via OEM's hjemmeside. Så hvis det er opdateringer på OS'et, så er det også, der distribuerer det via Zoom-interfacet. Og hvis det er opdateringer til chipset eller til devicen, jamen, så foregår det via OEM eller producentens hjemmeside.